er i stand til at løse de her problemer relateret til bandekriminalitet. Men det skal da ikke være nogen hemmelighed, altså at Hizb ut-Tahrir, det er en islamistisk organisation. Det er da en organisation, som, hvad skal man sige, på en lang række punkter sådan, drager tvivl om sådan, fundamentale og bærende værdier i det danske samfund. Men derfra så til at reducere det til, at man alene sådan er ude på at være medlemmer, det mener jeg stadigvæk hører hjemme i afdelingen for tand og fjæs. Du har skrevet en bog, der har titlen Hizb ut-Tahrir i Danmark, farlig fundamentalisme eller uskyldigt ungdomsoprør. Hvad er svaret på det spørgsmål, du selv stiller her? Jamen altså, svaret er vel først og fremmest, at vi har at gøre med en politisk radikal organisation, der hviler på et islamistisk grundlag, som på stort set alle punkter sådan bryder med bærende sådan værdier i et dansk demokratisk samfund, som hævder at kunne tale på vegne af islam og dermed på vegne af alle muslimer. Alt det der, det er kritisabelt, men stadigvæk, altså, jeg tror jo på mange punkter, at man godt kan få en eller anden form for succes i forhold sådan til at inddæmme og løse nogle af de her bandeproblemer. Og derfor tror jeg, at på mange punkter, at de udstiller jo nogle af de problemer, som velfærdsstaten har haft i forhold til bandekriminalitet. Ja, du har sagt til mig i interviewet her, at hvis Hizb ut-Tahrir får succes eller være flere medlemmer, så er det samtidig udtryk for en velfærdsstatens fallit. Hvad mener du med det? Jamen, altså, jeg mener jo, man bør jo seriøst spørge sig selv, altså, hvad er det Hizb ut-Tahrir kan tilbyde? Hvad er det for sådan en socialpædagogisk indsats, de kan tilbyde? Og jeg siger ikke nødvendigvis, man kan lære noget af det, men det er der på mange punkter, hvad skal man sige, problematisk, at man fra velfærdsstatens side har afsat meget, meget store ressourcer, meget betydelig politisk og socialpædagogisk opmærksomhed ret mod det her område, uden at der sådan for alvor er nogen løsning på problemet. Så hvad bør være de lokale politikers modsvar til Hizb ut-Tahrirs tilbud om at gå ind og forsøge at medvirke til at løse bandekriminaliteten? Jeg mener da meget seriøst, man skal genoverveje den socialpædagogiske indsats, man har gjort i forhold til de her miljøer, frem for bare, hvad skal man sige, per instinkt, per rygmarvsrefleks og lægge afstand til Hizb ut-Tahrir. Det kan man sagtens gøre på et politisk ideologisk niveau, og det vil jeg gerne selv være med til i meget høj grad. Det handler min bog blandt andet også om. Men altså stadigvæk, det er da interessant og måske også bekymrende, hvis, hvad skal man sige, det eneste reelle alternativ, sådan som det formuleres her og nu, det er, hvad skal man sige, en tilslutning til de religiøse værdier og den muslimske moral, som Hizb ut-Tahrir repræsenterer. Ja, altså du siger, at de unge bandemedlemmer, det er enten eller for dem, de har ikke andre steder at gå hen end til Hizb ut-Tahrir, eller hvad? Jo, man kan sige, de kan jo fortsætte, hvad skal man sige, inden for rammerne af bandekriminaliteten. De kan jo fortsætte inden for rammerne, hvad skal man sige, af de her miljøer. Og pointen er jo lige præcis, at Hizb ut-Tahrir byder sig til som sådan et muligt religiøst alternativ hertil. Og jeg tror, at der er nogen, der vil tage imod det. Og hvad vil der så ske? Hvad er det et problem, hvis Hizb ut-Tahrir de værver unge bandefolk, som du ser det? Egentlig ikke nødvendigvis, ikke? Altså, jeg vil insistere på fortsat sådan at formulere kritik af Hizb ut-Tahrirs politiske og ideologiske program. Altså, jeg mener fortsat, at det er en dårlig idé, hvad skal man sige, at afvise demokrati. Jeg mener fortsat, at en sharia-stat, det er en dårlig idé. Men stadigvæk, altså, det er jo lige præcis interessant, hvis løsningen på bandekriminalitet er af religiøs art, og hvad jeg jo lige opmærksom på, altså, vi kender jo helt og aldeles sammenlignelige problemstillinger, både fra Danmark tidligere, men også fra for eksempel USA. Altså, men nu taler du om religion i forhold til bandekriminalitet. Der har talsmanden, vi lige hørt her i et interview, vi havde med ham fredag aften, sagt, at bandeproblemerne, det er noget, der er opstået efter, at indvandrere er kommet her til landet. Det er altså så at sige ikke noget, islam har bragt med. Det har ikke noget med religionen at gøre, siger han. Det er et sekulært problem, altså et ikke-religiøst problem. Det er jo en forkert analyse, ikke? Altså den diskussion må man jo tage op med ham. Altså, vi kan jo konstatere, at der er en meget betydelig kriminalitet i visse indvandrermiljøer. Men har det noget med religion at gøre? Ikke spor. Det har heller ikke noget at gøre med, om jeg så må sige, at islam befinder sig i sådan en position, som Hizb ut-Tahrir ofte vil hævde som sådan en undertrykt og nedgjort religion. Det har ikke noget som helst med det at gøre. Men hvad er det så, Hizb ut-Tahrir som en religiøs islamistisk organisation kan tilbyde af alternativ til unge, som for eksempel er med i bander?
Jamen, altså, hvis vi lægger udsagn til grund for talsmanden lige før, så er det jo lige præcis religiøse værdier. Det er et religiøst defineret sammenhold. Det er en korpsånd med status som alternativ til den her bandekriminalitet. Og der tror jeg da i høj grad, altså, at de myndighedspersoner, der har været involveret i bekæmpelsen af bandekriminalitet, altså de bør altså lige åbne øjnene og se, ikke? Altså, kan vi ikke gøre vores egen indsats lidt bedre? Tak, fordi du var med her, lektor Torben Rubjerg Mogensen fra Center for Mellemstudier ved SDU.